Så vi er klar til at slukke nu. Og vi kan faktisk styre kranen. Goddag sammen og velkommen til vores games i dag, guys. Der skal vi spille mere Nordtruf 1-2 eller Emergency 1-2 som brandvæsen. Brandvæsen simulatorspil, og det bliver mega, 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 mega fedt, guys. Husk at smide videoen like, hvis I er klar på at se mere af det, guys. Så længe I er klar på at se mere, så er jeg klar på at lave mere. Nå, men lad os hoppe direkte in-game, og lad os starte vores dag her. Yes, så er vi i gang her på dagen her. Folk er lige mødt ind her på arbejde her. Den her vagtskift her, vi er nået til her nu. Og så må vi se, hvad dagen bringer. Den bringer sådan lidt af hvert. Det er jo ikke altid, at dagen bringer noget nyt. Fordi det er jo et spil, der er i udvikling, og nogle gange så vil det være det samme, vi kommer ud for. Men det er nok også egentlig meget realistisk, fordi jeg tænker også umiddelbart, at det er meget det samme, man kommer ud for som brandvæsen. Så er det nok brand i hus, falsk alarm, brand i bil. Jeg ved det ikke. Jeg ved det sgu ikke. Men i hvert fald, lad os se, hvad det første call-out det bringer her på dagen. Det er fandme en klam skraldespand. Holy shit, den er klam. Den er bare fyldt op til... Puh, ja, det er ikke lækkert. Vi er nu her med fået os et nyt call-out. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Waste eller Skipfire. I have absolut ingen idé om, hvad det her det er. Men vi kører i hvert fald som machine. Vi skal køre brandbilen som altid. Og jeg glæder mig til at finde ud af, hvad det er. Jeg tror ikke, jeg har prøvet det her før. Men vi finder ud af lige om lidt, hvad det er. Er det ikke? Hey, vi tager lige dem her. Jeg har altid let efter jer. Derinde. Vi skal sygt meget køre med dem her ned. Oh, der er allerede åbent der for os. Nice. Nice one. Let's get out. Og så lad os komme ind i maskinen. Det ser ud til, at vi er før alle andre, fordi vi tog den hurtige vej ned. De andre lige tager trappen, men vi har fordelen af de der rutsche nogen der af en grund, ikke? Kom så, gutter. De er lidt langsomme, vores gutter der. Skal vi køre uden dem, eller hvad? Eller er de inde? Prøv lige, er de inde? Og ja, okay, jeg er klar. Ja, så er det faktisk også blevet aften nu her på vores vagt. Vi sætter the blue light on, and let's go, man! Let's go! Okay, jeg kan næsten ikke se noget. Vi kører... Ah, det er svært at køre indenfra, for man kan hurtigt til at køre ind i et eller andet. Og så er det pænt GG. Det er folk ikke glade for. Folk er ikke glade for, at vi kørte ind i. Så vi kører K3. Vi kører K3 til den her opgave her, som jeg stadig ikke ved, hvad er. Men vi finder ud af det lige om lidt, guys, hvad det er for en opgave, vi skal ud til her. Vi skal i hvert fald ud i det her kryds her, og til venstre. Og det er allerede her. Der er noget... Hey! Hvad fanden? Bro, du kan da ikke bare dreje der. Tænk dig om. Det er lige her. Der er bare lidt ild i noget containerværk her. Tænker lige, vi parkerer brandbilen lidt tættere på her. Og så vi kan holde her i den her gård her. Det ser jeg nogle ballade med her. Som lige mente, at det var sjovt og sætte ild til tingene. Det er ikke særlig sjovt, men jeg bare lige gerne have lov til at pointere. F4, squat leader her. Undskyld mig, hvor squat leader, hvor er det, du skal hen? Hvorfor står han her? Hey, der er tilbud på blomster. Vi må hellere lige købe nogle blomster. Hvad fanden laver han? Nej, hvad fanden laver han? Han sejler. Måske noget, han nåede sikkert ikke ind i bilen, så han bare løbet hele vejen. Jeg ved det ikke, hvad det ligger. What the hell, man? Prøv nu at høre her. Du skal hen og slukke ilden. Du skal ikke kigge på blomster nu. Det er altså lidt for... Jeg ved godt, blomster, de skaber ild og sådan noget, men det har vi ikke brug for her. Vi skal have ingen ild her. Vi skal slukke lortet. Sådan der. Fornuftig slukken der. Det er så også træls. At folk lige sætter ild til vores skraldespand nu til dag. Så hvor skal vi så smide skraldet hen? Det er forfærdeligt noget. Kan vi slukke her, eller hvad? Sådan der. Det gik jo egentlig meget fornuftigt. Nu skal vi bare lige have den her lange slange tilbage. Og nej, jeg snakker ikke om den, der sidder nede mellem min under min... Eller, jeg snakker ikke om den, der sidder i mine bukser. Det er ikke den, jeg snakker om. Men den lange slange, som der kommer vand ud af. Okay, nu lyder det mere forkert. Skal vi ikke bare... Hvorfor er det ham, at han ikke kan finde ud af at gå ind i bilen? Så må jeg... Ej, den der! Det gider jeg ikke! Vi hopper ind i bilen her, han kan ikke finde ud af at gå ind i bilen. Sådan der, nice one. Det gik jo meget fornuftigt. Bortset fra den der kørsel der, så gik det meget fornuftigt. Skal lige se en mesterparkering her, man kommer ind her fuld fart. Og så bremser man hårdt op her. Så rører man ud på vejen her, ham der han kører selvfølgelig ind i mig. Hvorfor kørte han ind i mig, er han dum?
GG, mand. Fanden, det var da sådan en mega god... kom ellers mega godt ind der, men desværre nok lidt for meget ud på vejen, men det kan jo ske, det kan jo ske. Er det en spændende væg, eller hvad laver du? Hallo? Hvad du ser så spændende ting i den der væg? Okay, undskyld, jeg forstyrrer dig i din væg, altså. Jeg er jo virkelig forelsket den her væg, jeg giv mig et kys. Okay, vi har fået et road traffic accident, der er sket et uheld ude på motorvejen, og det er altså vores job at nå derud. Og do what we can to stop det her, guys. Eller ikke stop det, men hjælp de her guys ud af bilen. Måske sidder der fast i bilen. Måske, vi ved ikke, hvad der sker. Jeg mener faktisk ikke, vi har prøvet det her. Vi kører i hvert fald ud i nogle gutter her, der er sket et lille uheld. Det er i hvert fald vores job lige at komme ud, hvis der er nogen, der er fast i bilen. Eller vi skal have en bil fjernet fra vejen. Eller andre spændende ting. Ruten er allerede calculated. Vores brandchef skal ikke med. Så vi kører bare afsted. Vi skal lige snige os igennem det her lille hul her. Der er lidt pres på her. Det er en stor brandbil at køre. Og det er ikke for sjov det her, kan man sige. Kommer vi lige ind imellem her. Det her, det bliver presset. Det bliver presset det her. Andre forstår ikke at holde ind til siden. Vi når frem til scenen her nu, allerede nu. Jeg tænker, at vi holder her. Vi skal lige vente for ambulancen og sådan der, så er vi sådan set klar til at komme i gang her. Vi skal have den her horse reload her. Whoopsie. Sådan der. Go to position. Hvad har vi en position vi skal i, eller hvad? Fordi vi flytter den her, han er klar med skum der, hvis der er der opstår brand. Vi skal lige hen til en anden position, åbenbart. Jeg ved ikke, hvad vores position er. Er det heromme, eller hvad? Hvad er vores position? Go to position. I don't have any position, boy. Jeg tror, vi er i position. Vi er i position, guys. Attack 6 en liter. Vi sørger for de job, vi har gjort godt der. Hvem er det, der står og klipper der? Det er ham her, okay. Nice, det er ham her, vi skal være. Han er nice. Go to the side cutter, så vi lægger lige den her nede på jorden. Vi skal vende og hente vores side cutter, som ligger heromme på den anden side. Vi skal lige have batteriet ud, således. Okay, den lå heromme, GG. Men vi skal lige have batteriet ud, så der ikke er nogen chance for, at der opstår brand der. Der har vi side cutters nu. Det var ikke den, vi skal have. Den ligger lige ind igen. Jeg vil meget gerne have side cutters der. De her små, nice nogle her. Så skal vi lige klippe det her op her. Det er lige sidecutteren på plads igen, så de ikke bliver væk. Jeg tror også godt, vi kan lægge den her på plads igen. Den skal vi nok ikke bruge. Sådan der. Får vi lige noget sand ud over der. Og så skal vi lige have en kust. En anden heldig kust. Vi skal lige have det der spredt lidt ud over. Så vi får fjernet det her oliefar her. Så der ikke opstår brand via det heller ikke. Yes, yes. Hvorfor er der nogen, der har smidt det her sand her? Super, så skal vi bare stå ind i bare det hele her. Ambulancen og vores folk der, de tager sig af vores scooter på, hvad hedder nu? Eller tager sig af de her, der muligvis skulle komme til skade. Vi skal lige hen og lægge den her kejl ind her, fordi det er også, nu har vi ikke politiet på scenen. Af en eller anden grund er politiet her ikke. Så vi kan ikke... Hey, det er min den her. Det er min den her, du. Han prøver at stjæle min... Han prøver at stjæle den. Så, men... ganske lille opgave her, men vi får løst opgaven ganske fornuftigt, og kommer sådan set frem rimelig hurtigt. Det er også sådan rimelig tæt på... brandstationen. Så, men vi tager tilbage til fire station. Og ser, hvad dagen ellers kommer til at bringe, guys. Vi har en truck fire. Pæn alvorligt. Vi kommer til at køre den store maskine her. Vi har faktisk en stigebil med. Den tror jeg lige, vi skal køre. Vi kommer til at køre stigebilen her i dag. Der er brand nu. Vi skal afsted nu. Lige nu. Og her, der er en lastbil, der er gået ild i. Og det er vores job. Og skynder os dernede. Jeg ved ikke helt, om det er den rigtige vej. Men jeg skal i hvert fald med den her. Og det er nu.
Nu skal jeg med den her. Woo! Hej, jeg kom. Ej, han overhalte mig igen. Goddammit. Dongenkamp. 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 Beep, beep. Vi gør klar til at rykke, guys. Vi gør klar. Vi tænder bilen. Eller, vi tænder lastbilen. Vi tænder vores brandbil her. Vi tager det blå lys på. Og så venter vi lige med at køre, tror jeg. Ja, vi kører sgu bare nu. Vi venter lige på brandchefen der. Vi skal faktisk den her vej her. GG. Vi bakker. GG. God. Hvad fanden? Han overhaler brandchefen ham der. Det er nyt. Det er nye tider. Overhaler bare brandchefen. Hvad skal vi bruge en brandchef til? Vi har den fuld udrykning på her. Jeg ved ikke helt, hvor det er henne, men det finder vi nok ud af lige om lidt. Vi hopper lige herind og kører den herinde. Åh, her er der stor ildbrand her i. Hold da kæft. Wow, vi er lige ved at køre op i vores... homie her. Vi venter lige på, alt vores personale kommer. Så er vi sådan set klar til at starte. The mission. Og noget, jeg tror, vi faktisk skal bruge, siden vi tager på stigebilen med, det er, at vi skal nok bruge den her i dag. Hvem vi så lige kører med den, det må være Attack Section Leader her. Så vi skal bruge den her nu. Put down, den her den tror jeg bare skal puttes ned her. Og så tror jeg, vi skal folde den ud. Unwind. Ja, vi skal unwind den. Så skal vi tage horse end her. Og så skal vi hen til B-horse. Den er... Er det den her? Det er muligvis den her. Nej, den er herovre. Vi skal faktisk lige putte den her ned her igen. Det er ikke helt den. Vi skal have den her ud her. Vi skal have den her B-horse end her. Så skal vi gå ind til positionen. Hvor er vores position henne? I don't know. Vi skifter lige tilbage til vores machine operator, så det her det går lidt hurtigere. Jeg ved sgu ikke lige, hvor ham der er en skænd med den. Jeg tror, at vi kommer til at skulle bruge stigevognen til at komme derhen. Får vi lige at se. Det hele bliver i hvert fald tilsluttet nu. Og vi gør klar, stille og roligt. Jeg tror, vi bliver nødt til at bruge stigevognen for at get in the position. Vi er lige i gang med at tilslutte alle enhederne. Nogle de står og nyder synet åbenbart. Står og bare slacker den her. Kom nu lige ind i kampen, guys. Jeg ved ikke, om vi skal bruge stigevognen til noget. Måske skal vi. I don't think so. Vi får lige tilsluttet en til enhed her. Så den får bare vand for alle stederne. Jeg er lige klar til at skifte til den rigtige karakter lige om lidt. Hvem det er, vi skal med, det ved jeg ikke helt. Go to the... Oh, det er også... Vi skal styre den her, åbenbart. Vi skifter lige over til Assax 6 literen her. Så går han op i kranen her. Og så styrer de sgu kranen ud her. Ja, vi kunne have fået lov til at styre kranen. Jeg vil hellere være den, der står i kranen. Det er federe. Jeg havde aldrig kunne styre den her kran her. Pas på, bro. Okay, han får lige en kran igennem sig. Det skal ikke tænke over. Sådan der, vi skal herop. Åh nej, det skal vi ikke. Vi skal nok, hvad vi skal nu? Go to the Hollow Jet Nozzle. Det er eddermame med nogle fancy navn det her. Vi skal herover. Vi skal herover. Vi har fat i den her fancy navn her. Skal vi gå hen til... Skal vi gå ind den her? Yes, sådan der. Så har vi den her klar. Så er vi klar til at slukke nu. Og vi kan faktisk styre kranen. Vi skal lige lidt tættere på her, så vi kører lige hen her. Vi har sådan set kontrollen her. Jeg ved ikke, om vi kan slukke herfra. Jeg tænker, det er en okay position, men vi kører lige lidt tættere på her. Sådan her. Det er en meget god position der til at slukke ildebranden. Jeg ved ikke helt, hvordan der kan gå ild i det her, der er gået ild i ovenpå.
Det er måske kul. Skal du have, guys? I lader bare være med sluk, så har vi en stor grill. Det kunne være ret nice, hvis vi bare havde brugt det som grill. Så er der grillparty, guys. Så er der sommer grillparty. Og nok svært at ramme noget af det her. Vi skal lige have den lidt tættere på, tror jeg. Så skal vi ramme der. Nice. Og vi mangler lige det sidste der. Sådan der. Så kommer vi lige ud af den her kran her på en eller anden måde. Vi kører den lige lidt ned her. Jeg tror, det ville være en god idé, hvis vi gik ud af den. Vi skal lige vente lidt med at gå ud af den, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Hallo? Jeg vil gerne ned. Jeg har højdeskræk. Jeg tror, I får lov til at gå ud af den nu. Sådan der. Så skal vi go to the roller gate over here, fordi vi skal lægge den her ind her. Sådan der, og så ruller vi den her ned her. Og det kan vi ikke lige nu. Vi skal lige vente for further instructions. Han placerer den der kæmpe store en på plads der. Det tror jeg, det er godt, at det ikke er os, der gør det, fordi for at være helt ærlig, så tror jeg ikke, det havde gået særlig godt, hvis vi skulle stå og hive den der kran tilbage. Åh ja, så pakker den lige sammen der. Nice. Det gik jo egentlig meget godt. Situationen løst ganske fornuftigt, kan man sige. Vi får pakket sammen nu og gør klar til, wow, og rulle videre. Vi har med fået et call out, der er ild i en bygning, så det er pænt alvorligt. Og hermed vores job at komme frem dertil hurtigst muligt. Vi kommer faktisk til at køre os med, vi kommer faktisk til at have vores mount ladder, vores stigevogn med. Og jeg tænker, at den kunne jeg godt tænke mig at køre, fordi den er mega nice, stigevognen. I like it. Men spørgsmålet er, om vi skal bruge den. Det ved jeg ingenting om, før vi selvfølgelig kommer derned. Men måske skal vi bruge den, måske skal vi ikke. Det kommer lidt an på, hvordan ilden er spredt i. Gider du holde op med at sige tysk? Hold op med at sige tysk. Det er godt, det er utroligt, de kan oversætte spillet til engelsk. Det står på engelsk ude siden alle steder. Men når det så kommer til stemmerne, så er det bare tysk hele vejen hjemme. Vi venter lige på brandchefen, han kører ud, så vi får en rute. Fordi det er brandchefen, der kører først. Han bestemmer ruten. Sådan er det. Den er ikke længere. Så let's go. Brandchefen, han kører lige om lidt. Han kommer der. Så burde vi gerne få ruten ud. Vi skal i hvert fald bare følge efter brandchefen, hvis der ikke er nogen rute. Vi kører lige herude i sidesporet her. Eller ude i det her spor her. Og det gør vi simpelthen af den grund, at der ikke var plads i det spor, vi var i. Der er selvfølgelig rødt her, så vi burde godt kunne komme forbi ganske fornuftigt. Ham der, han kører bare ud. Det er lige meget. Det er fint nok. Kommer rundt her i svinget her. Det er nogle store brandbiler det her, og pænt hardcore styre, men jeg ser på dem også klare den. Det er vist en, wow, vores brandchef, han kører lidt vildt der. Det er vist en bygning ude, lidt ude på landet, lidt uden for byen, som vi skal ud til. Som I kan se, så er der stadig et godt stykke derud. Vi kommer faktisk op nu. Jeg ved ikke lige helt, om vi skal holde brandvognen. Jeg tænker, vi holder stigevognen her. Og så kan vi på den måde få bedre plads til folk. Vores kollegaer, de kommer der. Vi mangler også lige ambulancen, tror jeg. Den er altid lidt bagud, men den skulle gerne komme lige om lidt. Burde den i hvert fald, så den ikke er kørt galt, den kommer dernede. Den er altid bagud. Vores ambulancen er altid bagud. Go, go, go. Det er utroligt, den er bagud, for den burde jo være hurtigere med. Den er mindre bil. Så er vi vist ved at være klar og klar til at starte the mission her. Så vi venter for further instructions. Vi skal have nok have højst synligt have en dude ind i bilen her. Og jeg tror, det bliver vores Attack 6 en liter, der kommer til at køre den. Jeg ved det ikke. Men lige nu står folk rimelig stille. Ham der er lige gang med der. Vi forbereder os i hvert fald lige til at gøre klar til at komme ind. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at være den, der kommer ind. Der er faktisk en brandhane der. Det ligner ikke helt de danske brandhaner, men det er stadig en brandhane, så det er okay. Tilslutter den til vores egen også, fordi der skal vi også have vand fra, eller et eller andet. Jeg ved det sgu ikke, hvordan det fungerer. Fungerer på en eller anden måde. Men så er du gået i stå. Hallo.
Jamen, han er gået i stå. Han står bare og stener. Er der nogen, der gør noget, eller... Vi lige flytte den her lidt her. Godt så, vi har lige en dude, som tilsyneladende også er gået i stå her. Vi venter sådan set på den ene dude, der er der tager sammen. Den skal ligge her. Go to the market area, yes. Og så tror jeg, vi kan skifte her igen til vores attack section leader. Så de ordner lortet. Det er lidt lettere. Det er lidt lettere, når de ordner den der brandslange nu, der, fordi der er mange steps i det. Så det er lidt lettere, når de bare lige ordner det, fordi de ved de lidt mere præcis, hvor vi skal hen, og så videre og videre. Så det er fint nok. Hvem mangler vi nu? Jeg har med herover, som jeg er med at folde den sidste del ud, så vi får en... Vi skal jo have den store brandslange ud i den her situation her. Så vi på den måde kan slukke ilden der, en lave kraft i ilden der derinde. Hvad var det? Hvad mangler vi det nu? Sådan der, vi er klar til at rykke ind her. Og så lad os se, om vi kan finde ilden. Vi ser det fra den her vinkel af her nu. Fire and building. Der er i hvert fald røg herinde. Det er ikke herinde. Jeg tror, det kommer indenfra. Røgen kommer herindefra. Ja, der er ild her. Så vi må hellere gøre vores bedste for at få slukket det ild her. Jeg ved sgu ikke helt, hvad der er ild i. Er det bor eller sådan noget? Jeg tror, det er ude i køkkenet, det her. Jeg tror lige, vi går lidt længere ind her. Det bliver lidt varmt herinde nu. Wow, okay, der er ild i lampen. Der er ild i lampen. Det slukker vi lige. Jeg kan godt nok aldrig se, at der skulle fortsætte. Okay, der var så forsvandt det der lige. Okay, der kom det igen. Vi ser det lige herindefra. Det er nok svært at slukke det her på grund af det her. Hvad er det her? Jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det der er. Men der er i hvert fald ild i det her såkaldte skab også her. Eller hvad det er. Jeg ved ikke. Er det en pejs måske? Jeg ved det ikke. Det er meget svært at se, hvad det er. Fordi det der flammer er så vilde. Mega svært at se noget. Som om det her røg her, det skygger virkelig for udsigten, kan man sige. Jeg tror, vi er done nu, er vi ikke det? Vi er done nu. Jeg var lige til mig at se, hvad det er. Jeg kan rigtig se, hvad det her det er. Et eller andet underligt noget. Et eller andet... Hvad fanden er det her egentlig? Ja, jeg ved det godt nok ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved det sgu ikke. Jeg har aldrig set noget lignende. Og vi er i hvert fald done nu. Vi slukker ilden, og... Og situationen gik ganske godt. Gamet fucker lidt op lige nu, men situationen gik ellers rimelig godt. Sådan der. Så vi bare klar nu til at pakke sammen og komme tilbage til brandstationen. Det ser ud til, at vi er i hvert fald done her nu. Og jeg vil runde den episode af og sige tusind tak, fordi I så med på en fantastisk og mega fed episode her, guys. Jeg vil køre tilbage til brandstationen, og så er min vagt slut, og så vil jeg hoppe i seng og sove mega dejligt. Så det er dejligt. Og ellers er der ikke så meget at sige, at selvfølgelig husk at smide videoen et like, hvis du er klar på at se mere. Husk at smide subscribe, hvis du er ny, så mange er velkommen i hvert fald. Så meget velkommen til at smide det her sub her for at holde optaget på kommende videoer, det er selvfølgelig dit eget valg. Og ellers så er der ikke så meget at sige, at vi ses in the next video, men er mere emergency 1-2 man. Vi giver den fuld gas, fordi jeg er træt, og jeg skal hjem og sove. Guys, vi ses. Hey man.